og action. Det kunne godt ligne en sno, men der er det ikke. Det her er en pind. Det er ikke nogen sno, så jeg prøver at lede videre. Jeg så en sort sno længere op, men inden jeg nåede, nu har jeg kameraet i min hånd. Så med det her er en optagelse af en pind, der ligner en sno. Og